Åh, jamen det er det bedste. Det er det bedste for mig. Du kan give mig guld og grønne skove og flere millioner. Jeg vil meget hellere. Vi kørte ned, så det er rigtig dejligt. Ved du, hvad jeg gør nu? Jeg går ind og finder mobber. Og da du så kommer hen og finder mobber, hvad er det så, der sker på daværende tidspunkt? Der henter jeg en halv liter faxekondi, og så tævede jeg hende med den. Ah, det er derfor, hun ser sådan ud. Tudegrim. For mig også, der er det det dyreste. Synes jeg, det er vigtigt, at Ditte hopper lidt over i min plastikverden. Fordi vi har det godt i den her plastikverden. For helvede, vi hygger os. Det her, det er Linse om 5 år. Hun er smuk, som hun er. Især hvis hun lader være med at sige mere. Hun er... Hej!